Ja, det er det. Hvor langt er den så? Ja. 18 meter? Det er den. Når det er på noget, så er den her, og så er det det er langt rundt på den. Ja, men så kan jeg gå hjem. Jeg kan gå hjem og i bunden og det her. Nøjagtigt LUP, det kan jeg løbe af. Og specielt skal man regne det op det sammen. Det er så lige for en søg. Men jeg har det lidt ude i okay. Det er en fest. Det er alt over her det. Og så kan jeg løbe rekord. Ja. Men det kan I få der. Ja, det må vi sige. Det er ikke sikkert, at det lige bliver eftermiddag. Som egentlig bare tisset op på en plastiktøj. Med nogle felter. Det er jo sådan en stykke. Og så over bagved, der har jeg fået lavet den der træsandhalde fra afvejen. Og der har jeg så fået lavet en bygning på 59 cm. Det er altså et fantastisk system, det der afvejen. Der har jeg altså noget, der har tænkt sig. Det er afkastningssystem. Jeg tror faktisk, det er det er det her. Ja. Det er jo ikke alt babytog. Jeg skal over og se, hvordan det går. Det kom fra Trondheim, der skulle bare ind i stedet. Kommer ind i tur. Ja, det er oppe ad bakken. Ah.